Hvordan går det med jer? Jeg har det godt, men min mor har det ikke godt. Og jeg håber, at vi ses en gang i fremtiden. Hvis I kommer, I skal komme. Det er jeres hjert. Hils. Godt. Danmark. Vi har det meget godt her i Asien. Vi har dejligt vejr. Solen går mere og mere op. Jeg hilser jer fra Asien. Mit navn er Johannes Broberg. Tak. Hej Danmark. Gister fra Sømandshjem i Asien. Vi har det godt været rigtig så travlt sidste dag. Men ellers vi kan ikke nå det hele. Mad og smørbrød, og vi sender nogle bestillinger. Vi er så rigtig travlt. Vi har det godt i Asien. Thank you.